Hej og velkommen til noget Minecraft. Og så, ja, jeg havde tænkt mig, at jeg personligt, lille mig, ville prøve at se, hvordan jeg ville klare mig igennem The Dropper 2. Så lad os prøve at åbne den op for the first time. Det gik sgu pænt stærkt. Så venter vi til, om det er herovre. Ja, hvor meget speed har vi? Kun 4. Og det var stærkt hurtigt. Ja. Noget det, der stinker information. Videosikring. Venter det sin far. Far. Det må vi selv sætte den op til. Far. Skal vi sådan se i lokken i suhyre tingene? Nej. Okay. Brightness bright, clouds off, jeg ved ikke, hvad man sætter den på. Text back default. Det her er stort set default. Smooth lighting off. Okay. Nå, den her er der på fuld lige før. Particles decreased. Det mener jeg også, at de er lidt detaljer. Nej, det ved jeg ikke, men jeg mener, den er det. Okay. Det er pænt irriterende, fordi at fast power saver, det giver ikke lige så høj FPS. View bubbling. Det er slet ikke hvad så. Viser level scores. If you plan, så skal vi bare begynde. 3, 2, 1. Okay, mod har spillet op. Men ja, det er jo den her, som jeg godt kender. Eller jeg har set nogle spil, nogle af de første af, så lad os gå i gang med første. Okay, her. Rainbow. Read me. Okay. Once the button pushed, you will be teleported. TP works with relative coordinates. TP depends on your position in this room. Sit on the yellow block and stay still. Det vil sige, at vi skal hoppe herover på den gule blok, hvis jeg ellers kunne finde noget at bruge. Nå, det. Jeg mener, at ja, den skal man bare stå stille på, den her. Og jeg skal stå stille lige på midten, kan jeg huske, tror jeg. Det var. Sure, here we go. Og vi tager diamanten. Sådan af min kode, så det er bare ikke for skærmen på hvad jeg siger. Jeg prøver lige op. Jeg har svært for at have min mikrofon. Så sætter vi den derop bag tastaturet og ja. Det gør i hvert fald lidt lettere for mig at se en skide på skærmen her. Og så sætter vi den på 22 tommer. Men ja. Så skal man den blå for at komme tilbage til lobbyen. Og så er den helt lyst. Det her er en lampe nok i luften, det er meget sejt for noget på. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Wow. Okay. Push the red button to go back to the first room. Okay, vi skal ind på den der lykken. Sådan her. Der har jeg også op til fejl, så jeg kan zoome lidt. Ja, kan jeg så se, at det hjælper ikke rigtig noget. Lad os lige prøve at se her. Jo, så skal vi bare lige ramme det blå. Fordi det er vand. Okay, det gik særlig godt. Jeg føler, at der mangler en. Wow. Et lille. Jeg mener altså, der er en anden bane også på den. Ja. Du kan ikke se noget med Optify. Det hjælper femme ikke en skid, og vi er alt for på. Nå, ikke særlig meget. Nå, det var ikke smart. Men det gør ikke noget, fordi vi lige ved siden af. Hvor er det? Sjovt, og de ved på en anden måde. Eller sjovt, det kan være voldsomt irriterende, det kan være voldsomt
voldsomt irriterende. Lad os lige prøve at se, om vi kan hoppe op og se kisten. Der er nemlig en kiste. Jeg sgu ikke huske, hvor var det? Den er henne. Hvad står det herovre? Okay, det står bare den vej. Sikkert for at komme over det knapperne. Så lad os lige prøve at hoppe op igen. Se om vi kan se den. Jeg tror jeg så den faktisk. Ja, nu har jeg ikke nogen potion ting længere, men nu ser vi om det er her jeg så det. I'm still not quite sure. Jo, der. Det er fordi man skal have alle diamanterne til sidst for at kunne klare det aller sidste level. Jeg synes jeg så, der var manglet en blok deroppe, så det kan være, at der står derinde. Og lige her, ind. Jo, jeg tror jeg klarer det. Nej, Isula, nu dør du jo. Men nu ser vi også, at den er. Nej, hvis jeg ikke havde været der. Jeg skal have diamanterne, det er lidt det, der er med det her. Og ja. Og så venter vi til at jump booster resisten er væk. Diamant. Okay, man kunne have fundet dem fra alle sider af. 2 diamanter. Nu skal vi bare lige ned igen. Det ville have været dejligt uden at dø. Det klarer vi ikke. Så går vi videre til næste level. 3. Neo. Don't see the water. Just reach the floor. Lol, jeg kan ikke løbe her. Det ved jeg godt, hvad det er. Hjælp. Skal man så stå herovre? Den her, det kan jeg godt huske. Der skal man meget bogstaveligt bare ned på gulvet. Der. Fed from a pretty darn high place. Det vil sige, at vi vil gerne ud af. Dagen. Vi tager da bare de forsøg her. Og vi gør lige sådan, og sådan, og sådan. Nej, det er irriterende, når det glåber. Giv en rød knap på. Nu skal I sgu kigge ned. Der, det. Tag på. Det er irriterende. Jeg kan se kisten. Jo, den var lige der. Jeg var helt nede. Okay. Snot bot. Butthole. Der var lige pludselig et træk der. Den her er sgu ikke let. Det synes jeg ikke. Men det virker meget rigtigt. Yes. Okay, hvor knappen? Derovre. Så skal jeg lige prøve at se. Derovre skal jeg. Badens. Flyv. Nå, er det her? Ja. Må ikke. Fik jeg noget det, jeg gjorde. Suicide. Okay, tæt på. Jeg blev grebet. Ja, det tænker jeg lidt. Hvad fanden er det, der griber en på den måde der? Hvor der foregår noget? Skal vi se, om vi kan tage den og level 4 her på 10 minutter. Symboler. Det der må være den første. Så hvis vi prøver at tage den der spiral, det prøver vi at se, om det passer først.
spiralen? Nej. What? Okay, du er tilbage til lobbyen. Nether Rock. Nå, luk det, jeg så på videoen. Så de første baner på videoen, så det der mere ud som sten. Hvad med den her? Nej. Altså, de må vise det her, men jeg kan sgu ikke rigtig. I don't get it. Jeg ved ikke, er den der ryserbundeagtige. Hvorfor bliver jeg med at klikke på den forkerte knap? Okay, den der, og så finder vi lige en rigtig knap her. Det der symbol. Okay, den er her ikke engang. Okay, nu prøver vi dem bare alle sammen. Og så husker vi, hvad for en af dem var den rigtige. Den her har jeg ikke prøvet, tror jeg. For helvede. Derovre er jeg klar. Ramte ikke. Sådan der. Den her. Hvorfor synes jeg bare, at der ikke rigtig er nogen af dem, der virker? Så jeg er ret sikker på, at det har noget med de her at gøre, men så jeg ved sgu ikke, hvordan. Fordi hvor skulle man vide, hvad for en den starter? Har jeg prøvet den her over? Jeg ramte ikke. Den er sgu ikke let, den her. Ups. Nej. Det er irriterende, det her. Fuck. Det er provokerende egentlig. Der er speed. Nej, jeg føler mig meget hurtigere. Den virker ikke, den der syne. Lad os prøve at stå her. Jeg rammer ikke. Virkelig, hvad fanden? Altså, nu synes jeg lige så stille, jeg har prøvet dem alle sammen. Det kan også være, at der bare lige er en enkelt, som bare ikke har været igennem. Det er den. Jo, det var den der. Herovre, ikke? What? Nu var det ikke den. Det kan også bare være mig, der har ventet og set den anden vej. Gosh. Jeg tror, det er den her. Dang guy. Det er den her over, kan jeg huske. Hvis jeg kan ramme. Det kan jeg nemlig ikke. Nej. For helvede. Det er provokerende. Her. Den her. Nej. Hvor er den der spiral ind der? Så kommer den der nøgleform. Skal vi prøve det? Nøgleformen eller den der. Det må det være. Wow. Hvorfor bliver vi med sådan en forkert knap? Okay, jeg har speed 4. Okay, sådan. Okay, spiralting her. Så døde jeg. Det er pænt irriterende det her. Spiralen. Den der. Den her. Den her.
Der var en, den derovre. Fuck. Hvor er det? Nej, lad være med det der. Det er farligt, det der. Det er bare farligt. Wow, jeg klarede det her. Okay, hvad skal vi så gøre? Skal vi prøve at finde den der? Fuck. Okay. Nu må jeg lige prøve at se. Jeg skal stå lige her. Kan jeg nå? Fandme nej. For satan. For satan. Lige herovre. Lol. Come on. Så er vi lige 4 minutter tilbage, så kan det være, at vi lige er ninja og lige falder ned lige her. For helvede sådan. Okay, det var lige godt. Det var lige godt. Så løber vi ned og tager den blå knap. Så tager vi nemlig næste barn. The tree. Hammer. Det skal nok blive pisse svært, det her. Ja, fordi jeg renderer så langsomt. Jeg tror, jeg så gissen. Jo. Den her har jeg ikke set. Kom så. Kan vi lige smutte igennem hullet der? Den guy. Darn guy. Så prøver vi det her hjørne. Det tror jeg ikke er det bedste. Hvad? Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan lige prøve det med at gå fisk over. Det er jeg ikke. Adventure mode. God. Selvfølgelig, hvis jeg havde haft et bedre redigeringsprogram, ville jeg kunne klippe noget af alt det her væk, men det må jeg sgu beklage at sige, det kan jeg ikke. Hov. Det var så heller ikke helt med vilje, det der. Sådan. Lidt rage quit. Ej, dog ikke. Nej. Pig. Den er svær, den her. De prøver at komme... Vi prøver, det mislykkes. Okay. Nej, vi skal ikke gå i game mode, det må vi slet ikke. Det kan vi slet ikke. Jeg tror lige, jeg kunne være en ninja og komme igennem et lille bit hul. Men jeg er sådan en fat guy, nej, kan jeg slet ikke. Ingen. What? Okay, man skal også finde vand her. Det skal nok blive sindssygt svært. Men jeg klarede det til bunden. Nej. Jeg havde hårdvand over. Nej. Sådan der, nu er det meget bedre. Am I gonna make this? Hvor er det skønt. Næste problem. Hvor er den diamant der henne? Det skal jo have alle det, sådan noget man har. Går det pænt stærkt? Derovre. Hvorfor er det græsset? Hvor den sorte henne? Nej, jeg har ikke speed 4 med. Den er vist derovre. Det græsset, det skal jo nok klippes med. Det er meget højt. Ups, jeg tror, man var højt. Så er jeg jo helt deroppe igen. Okay, jeg lander på den fuglerede der. Sejt. Så er det ikke. Der står måske. Den
den timer giver mig altid et chok. Look at pumpkin. Du er et græskar. Måske det er over på bordet, som jeg ikke kan se herfra. Men ja, det finder vi ud af i næste video. Episode, eller whatever.